nu vil vi gerne lige vise jer bli, fordi at, hvis jeg nu skal hoppe op og alle de der ting, så vil vi jo gerne have, at han ikke skal gøre. Hvis han nu får i gang med at gøre noget, så vil man jo gerne have ham til at stoppe med at gøre det. Så det kan jeg lige vise, hvordan man gør. Hvis jeg nu lige får ham herover. Willy? Dygtig. Så kan man gøre sådan her. Willy, bliv. Du kigger på ham, går lidt tilbage, og så kalder man Willy. Dygtig. Så det er rigtig godt at bare gøre, det er rigtig vigtigt at gøre sådan her. Ellers forstår den ikke. Du kan ikke bare sige bliv. Det giver det jo ikke nogen mening. Fordi hvis det er, du gør det, som vi viser jer, så og måske også andre, der laver videoer med det her, så det er lidt bedre end det. Nå, men det var egentlig bare det, jeg ville vise jer, så vi ses!